Hallo det der. Kan du gætte, hvem jeg er? Det står på papiret, Tosse. Du er en dobbelt cheeseburger, 100% oksekød, flammegrillet og til nice price. Ah, det er fuldstændig umuligt at holde på en hemmelighed. Det er da klart, når der taler om superkvalitet til nice price her på Burger King. Kom ned på Burger King og få en flammegrillet dobbelt cheeseburger til nice price. Det er kun 19 kroner.